Jo, hvad så alle sammen, og velkommen til en bitte vlog. Jeg skal i dag til GG Festival, og det glæder jeg mig super duper meget til, fordi det bliver fucking en drengerøvsweekend, ikke også? Gigs er der, pussy er der, fæv er der, foot er der, Markus er der, bror er der, seniorer er der, fucking Betty One er der, Brian er der, Trier er der. Altså alle fucking gutterne, de kommer til GG, så det er voldfedt. Jeg skal have alt muligt lort med. Altså jeg skal have min soundbox med, fordi vi skal mod effing duck. Jeg skal have min 16 karat maskine med, jeg skal have noget lys med. Hvad har vi mere? Jeg skal have en kasse med alt mit lort, og den er fucking proppet til randen, det kan jeg godt sige. Jeg skal have min skærme med, tre af dem endda, og det er egentlig det. Det lyder ikke meget, men det er faktisk fucking meget, når man lige sådan får det ind i bilen. Så ja, vi skal til Randers, fordi at, det er for første gang i Jylland, og det er fedt, fordi jeg gider satme ikke hele vejen til København hver gang. Især ikke med alle udstyr her, ikke også? Altså, nu kører min mor mig, fordi det lige sådan er en time væk eller sådan noget, men ellers så er det fandme en lang tur, og det orker jeg ikke. Så er den bil pakket og klar, og vi kan lige lave en hurtig outfit. Vi har nogle golf-flip-flip sko på, golf-trøje, og så bare nogle bukser et eller andet. Cheap Monday, så har vi et future-bælte. Altså, vi er mother effing klar. Faktisk, de her sko, ikke også? Ved tårne, de dropper den 2. november, så er det med at kigge ud efter dem, hvis man kan have dem. De kommer i grøn, og de er rimelig sprøde, ikke også? De er rimelig sprøde. Okay, jeg tror min... Jeg ved ikke lige, hvorfor fanden min kamera den... Nå, den sagde et eller andet fejlbesked i hvert fald. Jeg har i hvert fald hentet noget monster, fordi jeg tænkte, at vi var lige ude ved mit hus lige nu. Vi er ude ved mit hus. Så jeg tænkte, hvorfor fanden gør vi egentlig ikke bare det, at vi tager noget monster med? Fordi de står nemlig herude normalt, så derfor tog jeg dem ligesom med. Dem skal jeg så dele ud til GG, fordi jeg tænker, at jeg skal have to kasser alene, fordi... Så bliver man lidt kvapset. Så er jeg simpelthen ankommet, og jeg har ikke fået det sat op endnu. Det er fucking meget, og det vejer fucking meget. Prøv at se. That's mine. De skærme der. Det skal jeg lige sætte op. Ja, yeah. Hvor meget du har? Helt dyr t-shirt. Ej. Du har sat sådan en billig lort. Kun zoome på den. Hvad er det med det arrangement? Hvad fanden zoomer man på det lort her? Dreng. Kan man ikke zoome? Kan man ikke det? Nej. Nå, er det Jaxus der? Hvad for en af dem? Fuck, mand. Er der sådan en eller anden fancy lille knap, der sidder heroppe? Det ved jeg sgu ikke. Det er nok linsen, der gør det. Man kan tage op til 3. Kan man ikke zoome på det lort, kamera? Det er sgu noget tis. Så er man lige sat op, og jeg tror, jeg skal hjælpe Mark ham lidt med at få hans ting ind. Det kan godt være, han allerede har skrevet, og det har han. Fuck. Okay, børn lille. I dag skal jeg vise jer, hvad der sker, når der er du afhængig af Play Unknown, og du sidder og spiller det til klokken 5 om natten. Jeg kan bare ikke se en skid. Er du træt? Så kan du fandme lære det, din GH4-dreng. Sorry, no hate. Nej, hvad er det? Det er ikke med det. Fuck hater, mand. Du er pisse dårlig til Redstone. Ja. Hvorfor holder de her? Slapper jeg af i to? Små børn er med ude på restauranten. Hvad er jo, mand? Ja. Er så ulækkert. Ej, jeg tror, det er sådan, at jeg Hvad, kan vi lige få en food review? Hvordan var maden? Fucking lækkert. Ej, jeg har det ikke fucking dårligt, men jeg har det fucking godt. Hullerne, han har været jaloux as fuck. Skal vi lige have en café-guide, som hans far? Hvad så, vlaggen? Jeg sidder lige nu på mit setup, og jeg er lige stået op. Vi lige fået bad og sådan noget videre, så vi kommer herover. Og vi skal til at streame. Der var ikke noget så meget lys i går. Det er lidt dillert, når der ikke er lys. De er stadig ikke til fucking lys herinde, mand. Det er lidt tiltet, men vi skal til at spesere turnering. Vi skal bare vende det hele, mand. Det er bare spurgt. Spil med ro. Alexander, ja, hele holdet, ikke også, og så en lem. Jo, vloggen, vi sidder og streamer lige nu, og vi skal til at spille seriesturnering også. Men de kan fucking komme i gang, men vi skal lige overhøre holdene, hvad de har at sige til det. Kasper, hvad synes du om, vi ikke er startet endnu? Ej, det er jo helt utilgiveligt. Det er jo helt, altså, helt grotesk. Device. Det skår, han har gørnes nu her, jo. Device er ikke typen af venner. Det er det samme med min AV, jeg plukker med det samme. Plukker med det samme. Hvad med dig, Rune Fyr, der sidder 2 centimeter fra skærmen? Ja, det er fordi, jeg har ikke særlig gode øjne. Det er meget god forklaring. Monster View. Den er fra Markus G. Markus G. Markus G. Det er den nyeste Mountain Dew, åbenbart. Har vi sidste mand? Oh shit. Nej, der var et kabel. Hvor sat, mand. Nå, Mona Mountain Dew, er vi enige? Det er sat med drengerøv, mand. Så får vi fucking til det tirsdags. Er vi enige? Hvad så, Markus HD, mand? Hvorfor er du så strandet? Jeg sover mig. Det var ikke så godt. Har du nok givet seng i går? Ja. Har du nok givet seng? Jeg kan ikke sige, at det er pisse dårligt til at stoppe dans. Ja, jeg synes faktisk, børnene klarer det sindssygt godt. Altså. Det kan jeg godt. Jeg har klaret det bedre, men altså, nu er jeg ikke lige med. Altså, lad gå. Det er jo lørdag, ikke? Ulla. Ulla. Kan du lige fuck det kamera væk?
Jeg sover og jammer, så skal du ikke stå og tage kamera op i hovedet på. Stay hydrated, folks. Remember to drink your water. Eller måner. Hvad, Kasper, vinder vi? Ja, det gør vi lige nu. Vi har lige vundet 16-4. Hold op, det er godt low-light kamera, hva'? Nu skal du ikke være flabet. Hvor er din flipskærm? Skal jeg vise dig den? Hvor er den? Hvor er din wide angle? Ja. Yo, vloggen. Vi skal over på hotel nu. Jeg fik noget snolder, fordi vi vandt fucking CS-turnering, ikke også? Det Magnus ikke ved, det er, at... Sådan der! Kampen slutter 16-5 til Team Ditsy. Rigtig, rigtig flot kamp. Jax! Kan vi få nogle kommentarer til kampen? Ja, du var jo topfraggeren igennem hele gamet. Kæft, hvor er det nemt. Ja tak, man kan ikke se mig næsten overhovedet. Men vi har en CS-turnering, så vi skal få premiere i morgen, og det bliver bare fucking sprødt. Så vi er trætte nu, vi skal over og sove, og det er bare fucking dejligt. Og så sidder streamen lidt over ved GG Festivalkanalen, og jeg fik 230 kroner donationer i el-donationer. Jeg går lige hernede, fordi der er lys, ikke også? Jeg er lige stået op, det er søndag, ikke også? Har det fucking dejligt. Og stop den nu, jeg må ikke være med, jeg blev lidt ked af det. Tog en mad, så bliver det godt igen. Hvad fanden, Marker? Hvad står du her for? Har du ikke hørt det endnu? Hvad for noget? Vi vinder ikke nogen løbfrost. Vinder vi ikke løbfrost? Det var da det første præmie blev lovet. Ja, men vi må ikke vinde det. Må vi ikke vinde? Mm. Hvem skal så have dem? De der andre nogen, dem er slå. De er ufortjent. Ja. Hvad får vi så? Ja. De siger en fransk. Jeg lovede min lillebror løbfrost. Men vi får jo dressing med. Hvad? Er det med dressen? Med dressen. De sagde de ikke noget om. Er du sikker? Helt sikker. Du må ikke bare gejle mig op på ingen. Nej, jeg er helt sikker. Vi får dressen. Vi kan både... Så meget, at de kan komme ud af fingeren. Jamen, så meget, at de kan komme ud af fingeren. Er det rigtigt? Så meget dressing. Så er det jo en anden sag. Ja, ja. Ja, det er jo fedt nok så. Så er jeg jo egentlig glad igen. Det er godt. Hey! Åh! Vi får med dressing. Hvad vi får er det, med jeg? Dressing. Det er med dressing. Det er bare roligt, det er meddressing. Det er meddressing. Ja, det er fordi, jeg var for ked af, at jeg kunne give min lillebror den der nerf blaster på. Hvorfor har du kysset andre fyre? Det gjorde jeg rigtig godt. Det var bare kramp. Det var bare kramp. Det var bare kramp. Jeg dog kysset mig. Du er ingen vej tilbage til den her situation, du har droppet derude. Det var bare kramp. Nej, jeg rømmer. Jeg tror, jeg er ude, hvor jeg ikke kan bunde længere. Ja, og du er en høj fyr. Og jeg er rigtig høj. Så der er dybt. Så der er fandme dybt her. Ja. Hvad gør man i sådan en situation? Jeg går. Så ringer bare for dressing, så er det vel fint nok. Så er det godt igen, så er det godt igen. Så er det fint nok, ja. Okay, så skal vi lige spise øre. Jeg har noget, hvad jeg gerne vil fortælle dig. Det er fordi, det er ikke din fødselsdag i dag. Du er faktisk bare adopteret. Så vi prankede dig bare med din fødselsdag. Det var faktisk... Det er tattur, du fik for at gave, det er min. Det er mit tattur. Nå, hvem lærer det? Endelig er der lys herinde. GG Festival er slut. Sådan kinda officielt, tror jeg. Min far kommer og henter mig om en halv times tid, så glæder mig til at komme hjem og få en ordentlig... Jeg kan faktisk ikke sige en ordentlig nat søvn efter det her lag, fordi vi fik jo rimelige drengerøvs hoteller, ikke også, Mark? Nå, nej. Jo. Vi fik drengerøvs hoteller, ikke også? Ja, du gjorde. Ja. Jo, hvad så guys, og oh, ja, det er velkommen. Jeg er tilbage på min værelse nu, og jeg har været lige kommet ind fra GG Festival. Det har været utroligt. Jeg vil ikke sige en lang dag, men det er bare fucking meget, hvor det ser guys. Alt det her, også, det skulle jeg flytte ind nu. Nu ved jeg ikke, om I kan se det, men der er 3 skærme sammen, boks hele året. Og jeg er fucking sød, jeg er fucking træt, jeg er bare gerne i seng. Og det er lidt diller, fordi jeg skal i skole i morgen. Sådan er det jo. Det er søndag, skole næste dag, og jeg er bare fucking smadret. Jeg beklager den her vlog, den... Det blev lidt bag, men man kunne ikke se en skid derinde i hallen, og det vil jeg godt nok sige til næste GG, der må de godt lige tage og fikse lyset, fordi jeg ved godt, det var et Halloween-lag, ikke også, men kom lige ind i kampen, tænd lige lyset, ikke også, ellers, altså der er ikke nogen idé at invitere en YouTuber så op et sted, hvor der ikke er noget lys, fordi så kan man ligesom ikke bruge det han her, den her fil handkat. Så i hvert fald, jeg vil sige tusind tak, fordi I så med en video, og jeg håber, I vil smide like og gerne sub til kanalen, det er det, I kan lide. Hvis I ikke kan lide det, så kan I bare, sådan, lige. Lidt af vinduet. Så i hvert fald, tusind tak, fordi I så med, og jeg håber, vi ses i min næste video. Hej hej.